Det der, hvor man får skjold og sådan noget. Ja, der er ikke healing. Altså, du kan ikke bruge bål. Du kan ikke bruge... Du kan nok godt heal ved sløbby, tror jeg. Og så synes jeg, at jeg har set nogle Fenminis. Men jeg ved ikke, om det er de der specielle armorboxes, at de måske kan fjerne dem derfra. Er det sådan? Fuck. Men ellers får, får du kun liv ved kills. Og der får du så 100 per. Wow. Okay. Jeg lige... Jeg har noget, jeg downloader. Computer. Det kan jeg godt mærke. Det... Skide godt. Måske. Måske ikke. Men det er også et lille twist, så kan fjenderne, de er også svært ved at ramme dig. Jamen, det er sådan lidt hacks. Ja. Jeg går lidt for skjold, hvad laver jeg? Men hvis man ikke kan fange fisk, så de der vandhuller, de må være gode til at finde våben i. Ja, du finder da kun våben, ja. Han snipede mig. Fucking ild. Nej, spekt. Man kan ikke raid op her. Okay, skide godt. Mærkeligt. Nej. What the fuck? Jeg kan blive så spectate. Det gør jeg også. Der er nogen her nu. Han er skjoldet, okay. Oh shit, ham her, han har punet mig. Min shotgun skader. Jeg havde ham der 5 gange med en shotgun, han har 15 HP, og den skader bare ingenting. Ej, det er ikke havde. Måske... Man skal måske prøve at lande ved nogen. Ja, det er måske en god idé. Vi lander Craggy, og så lander vi begge to ind på fiskerestauranten. Så er der forhåbentlig de der tønder der. Okay. Tror vi der er det? Ingen idé. Altså lastbilerne er der jo. Det er rigtigt, så må de der også være der. Tager du den grønne traktor nu? Ja, jeg tog den grønne traktor. Nice. Her nu, ja, der... kom her, kom, nak det her med, nak ham her, så får du skjold. Jeg er nok ved hans vælge. Åh. Han kan også stå og græde hernede, så kan du lige få fuld skjold. Han er hvid bag dig. Det er nice. Smart. Det er 300 IQ, det der. Der har puner i alle kister. Nå, okay. Så kan vi jo... Eller det ved jeg ikke, om der er, men det er der. Det er ikke utænkeligt. Puner 78. Det er sådan en chok. Det chok, jeg fik, det kom med lidt delay. Are you okay, man? Nu skal jeg ikke lige bruge den. Oh, kill him. Oh, kill him. Oh, fuck. Okay. Aha. Der er ikke flere skyde, så okay, okay, så begyndte du bare at prøve at smide efter mig. Ja, det gjorde den automatisk. Har du af at skyde? Ah, dommer. Dommer. Det er mig. Hvad fanden er den her med? Jeg har bare ingenting nu. Han har en big pump ham her. Det vil jeg faktisk gerne lige have. Thank you. Er han på dig, eller hvad? Ja. Nice. Oh. Very nice. Jeg mistede alle mine skud, men han ramte mig kun for 100. Så jeg fik 100 tilbage ved ham. Jeg er faktisk lidt nede over, at jeg ikke lige tog damage. Jeg føles det mere satisfying at få et kill. Ja. Du løber bare ud og tanker. Skide godt. Når det er svært at heal, så er det en rigtig god idé at løbe og tanke storm. Ja, men jeg vil lige have de damage der. Jeg vil da gerne indrømme lidt, at jeg... Du har taget lidt zone damage. Jeg fortryder lidt, at jeg lootede så længe. Ja. Jeg må lige finde et eller andet. Det kan også være, det er æbler egentlig. Det er ikke træ. Der er det sådan noget træ. Nej, thank you very much. Nu har du træ. I have træ. Lots of træ. Nu kan jeg også gå og smadre på ting. Ja, det er rigtigt. Det er win-win. Jeg kommer bare lidt over dig. Ja. Og jeg vil snakke med et andet hold også. Der er 3 hold her. Skide godt. Bare en nade mig. Hvordan rammer den nade mig? How? Okay, der var en nade lige under mig, jeg kan køre. Skide godt. Nå ja, for fanden. Jeg sidder bare og venter for forskellige ting. Oh my god. Blå kiste. Du er. Jeg fik en AUG. Og 2 harpuner. Au. En crack. Jeg har nok en, der ramte 100. Oh shit. I'm in trouble. Der kommer en ned her. Han fik ikke sådan. Der er en mere. Der er en her. Jeg skulle have... Ah, ham skulle du selvfølgelig have haft. Jeg vidste ikke, han var så low. Ja, for jeg skal nok lige stå lidt på afstand og give noget damage. Det er det, jeg tænker. Altså kan være, er der en af de der vogne et eller andet sted hernede? Åh, der er en ved mig. En spiller. Kommer. Åh, min kroppen med sniper på, han ikke er skørt. Hvad har han skørt? Jeg har snipet. Okay, jeg rammer hans ven også. Hvor er han henne? Jeg rammer hans ven. Der er en oppe på taget. Ja, der er en nede med mig også. Åh, fuck, jeg mistede mit skud. Englands svært i Polen og vinder en playoff. Den er faktisk godt. Åh! Gruppe F, har du set den? Nej, hvad er det? Vinder en playoff, og så Portugal, Frankrig, Tyskland. Holy shit. What the heck? Men jeg nakkede en, du elsker at se det. Jeg nakkede også en. Skide godt. Og så er vi fuldt liv. Bum. Nice. Er det den første i verdenshistorien, der satte os i den pysk der? Jamen det er også det. Det er det, jeg tænker. Åh, der er en oppe på taget, er det blå. Og han er dinget. Der er en bag os. Han død. Close. Jeg skal have hans våben. Jeg ved ikke, om det rammer noget der. Det kan godt, jeg har nok en. Skide godt. Hvad fanden er ham her henne? Jeg har nok en herovre. Nå, det kan være, det er en af dem så. De er døde. De er døde. Og nu er jeg literally on fire. Literally? Literally on fire. What? Hvorfor har de ikke lavet... Ej, det irriterer mig, de ikke har lavet det. Nej. Sådan nu passer den. NP. Åh, fuck. Du havde at se det. Vi er en match. Au. De er low back low. Han er 1 HP. Han er low også. Åh, shit. Stem, du kan nakke ham. Han er meget low. Du kan lade ham, du kan tage på ham. Ja. Nice. Og så kan vi gå over til den her vogn herovre. Varken. Sevakken. Så kan du få fuld liv. Varken. Er det de to med det der? Den ene er ramt. Jeg går over og healer. En skaldet. Åh, shit. En knocked. Han er ikke ramt, så vidt jeg ved. I det. Nice. Tror du ikke, der ved det kill til mig? Ja, det er faktisk lidt dårlig stil, kan jeg også se. Ja, det er lige skulle have ridset dig, og så lad ham nakke dig. Lad dig nakke ham, undskyld. Wow. Det er for, at du bare skulle lave noget og reboot med. Ej, det er ikke lige så sjovt. Jeg er så spændt, at bålene er der, men de ikke virker. Ja, det er sådan lidt... Jeg tager lige trappen med. Okay. Den lille pumpkynde! Okay, men der står folk over øst. Jamen, de har ikke set den. Nej, overhovedet ikke. Det er ikke dig. Nej, de har ikke set den. Oh shit. Here we going down, down. Det kunne måske godt være. Så er den oppe af det stejleste sted. Jamen, jeg kan lidt svært at styre det med det der problemet. Nej, det er bare dig, der er svært at styre. Jeg er fucking svær at styre. Ej, jeg røg ud over banen, det er uheldigt. Jeg tror, jeg vinder her nu. Nej, måske ikke. Jeg smadrer alle tilskuerne. Du er... jeg tror, du er disket. Ja, jeg tror jeg faktisk også, jeg er. Skal vi køre igen her? Yeet. Jeg smadrer nogle træer, det kan være, det dropper æbler ned. Bare lige for at se... Jo. Så er det nok også svampe. Giv mig en sniper. Tak. Virkelig? Ja. Nades. Hvad var det? En ko også? Ej, en grøn en. Nu er 9 nades på mig. 26.900 nades. Det er mange. Det tror jeg, det er hacks, faktisk. Det kan være, jeg skulle være der. Og tilbage. Jamen, hvis den flyver tilbage, ikke? Ligesom de der rockets fra båden der. Ja. Står en over, han har et pik over vest. Og på min top. Jeg er nok en over vest. Nice. Han prøver at få ham op der. Og det er 3 solospillere der er tilbage. Den skulle vi have haft om den sidste også. Og 2 solospillere tilbage. Ja. Vi skulle have haft ham derovre, så ham der ikke havde fået livet. Ja, det var sgu da nok. Han var one shot. Ja. Ja, det gør han! Jeg headshot'ede ham inde i busken. Og det er ikke. Og ham er altid sådan her. Der er en, der begynder at skyde på mig. Han lige her. Han bliver jo bare til munden. Åh, fuck. For en liv. Ja, det er uheldigt. Og så er den RPG. Nej! Ej, det var heldigt. Ej, ham, ja, han skulle ikke have lov til at vinde ham der. Og så ville han ramme os begge to. Det var ham, vi havde på 1 HP før. What? Hex! Det var i de der, de der opgraderede armorboxes. Ah! Jeg tænkte nok, det var der, for jeg så nogen havde minis engang. Jeg tror, det er derfra også. Okay. Oh, what the heck. Jeg har meget lidt liv. Ja, han fik mig her. Jeg nåede ikke at bruge mit medkit. Fuck, det lød mærkeligt. Det var sådan perfekt sådan slået down, ikke? Jo, det lød som sådan en... ja, det kan det lød som. Sådan... Ja, det lød spøjst. Grotjek er den her. En, der er low hernede. Jeg hopper i hovedet på ham. Dagen! Det går galt nu. Wow, jeg rammer ham for 96 sådan. Oh my god. Liv til Nufi. No problem. Hvor var den, takkanden? Den var oppe under taget. Jeg fik hans ven, Miguchi. Men det var det, jeg vidste. Ja. Godt tænkt. Jeg vidste, at du var sådan en gå i hovedet på folk type. Det var faktisk ham, der gik i hovedet på mig, så... Så det var jo helt... Jeg har fundet en af de gode armorboxes nu, vi. Der var et big shield! Ja! Very nice! Wow, jeg blev... shit. Jeg kaster nogle extras. Hvordan rammer det skud på en 28? That's the question. Du kan tørste ham her. Hvad vil det gøre? Nisla! Very nice! Hvorfor kan jeg ikke lige ånde det min væg her? Sådan der. Very nice! Og så tænker jeg bare, what? Hvordan har han et big shield? Og så er det bare fordi sådan, det er sådan noget hack, jeg har. Vil du have det big shield her nu? Yes. Ramte ham i hovedet. 28. Jeg havde også set det. Randomhed. Jop. Randomhed. Randomhed. Did you want that boon? Why you do this, huh? You cannot hit me. You never hit me. Wait, what ramte det ikke? Jeg fik lyd til mig ramt. No, you what the heck? What the heck? Du havde også set det. Så den der SMG, den nåede jeg ikke lige finde. Jeg stod bare og farmede. Du havde lidt at se det. Det er den, når jeg bare der. Vi har en RPG. Lop, du siger. Det er ikke match til det her. Nej. Oh, Kobe. Oh. Vent. Nice, kønne. Jeg kan godt, det er dumt at skulle stå og tank for at rest dig. Men, Nufi, du er worth it. Ja. Ja, det er jo faktisk sødt sagt, det der, synes du ikke? Kønne, du er faktisk på ild lige nu. Jeg har, ja, mine fødder i hvert fald. Så roser man dig, så skal du bare lave det til en joke, hva'? Det er mine fødder, det er ikke en joke, de... Har du set mine fødder, Nufi? Har du set... Jeg kan godt regne ud, at du... Har du set mine fødder, Nufi? Ja, godt. Så kig. Ild. Ha. Jeg er lidt over til at lukke ud igen. We need to eat the thing now. Eat. Very nice. Løb. Take chest. I am dumb. Hvis du tager zone damage nu, så er du dum, ja. Oh, I run for... Oh my god. I can take the other chest. Nej, du kan ikke. I can do it. Oh my god. Der er en tredje kiste derinde, hvis det er. Oh no, I can't do it. Oh my god. I cannot do it. Ah, det er nok smart nok, du ikke gør. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg kan outrun den her. Jeg tror måske, jeg løber lige så hurtigt som den. Ja, det er godt nok. Gotta go fast! Jeg skal lige finde den. Hvor fanden er den? Okay, jeg skal lige synge alfabetet. A, B, C... Jeg har ikke en emote med A. Hvad hedder den egentlig? Den hedder fuld tilt. Nå ja. Prøv at tage nogle nades, så er jeg zone damage. Zone damage, vi kan tage zone damage. Den nåede lige at sige, you are in zone run. Jeg skulle lige til at sige, at der er noget vand inde. Så kigger jeg på kortet. Så er det bare kun vand. Ja, yeah, basically. Det var faktisk nogle ret dårlige næse, det der. Jeg kunne ikke læse ham til på mig. Nå, jeg snipede de andre, jeg har 5 HP. Jeg ved ikke, hvor de andre, jeg vil bare snipe af nogen. Så se det. Ja, de er øst. Ja, jeg er død her. Nice. Og fik dem begge to, okay. Det er det, jeg overlever nu, Fie. Oh shit, jeg troede du var død. Ah nej, jeg havde 5 HP. Jeg tager næsten her, og der var ikke nogen nades. Oh, fall damage, wow. Jeg kaster nogle nades, jeg ved ikke om det rammer noget. Det rammer måske også dig. Jeg prøver bare at kaste nogle. Nå nej, det er godt, det er godt. Og fuck, jeg er egentlig mig. Jeg skal ramme sig en gang, så er jeg død. Han ramte 50 ud. Jeg kommer til at skyde mig selv hele vejen her. Mit bloom virker ikke. Ja, jeg kan match. Jeg kan også se det. Ja, det er ikke mit det der. Og der har man mærket dig for. Der er ingen match for det. Du synes federe? Ja, nå. Oh, det er en god position du er i, det tror jeg. Ja. Jeg har kun medkit og meget rart. Ja. God gammel chok-chok. Ja, det kunne jeg også meget rart. Eller det der. Så lige får taget alt HP'et fra sig igen. Ja, det var heldigt. FPG skal bare ikke være i det her. So what was working? Du kan outheal ham. Ja, ja, simpelthen. Det vinder jeg. Ah. Men du er god match nu. Ja, ja. Victor! Jeg tror, du er død. 5 HP clutch. Easy life. Lol. Hvordan vinder det med 5 HP? Okay, jeg fik så liv af at nakke ham den ene, men altså... Ja, men du mistede det igen. Ja, det er rigtigt, så er på 20. Uja! Det var ikke et årligt, det der. Der kommer ikke en dag, hvor de ikke siger, kan du huske ham der, der sad i den fucking booth? Sabush Warrior, jeg har lært af den bedste. Bushman!